På VIA CFU har vi et materialesæt, der hedder Sankt Georg og Dragen, som er til udlån, og jeg vil prøve at vise, hvad der er i sættet. Sættet består af nogle figurer og dukker, som indgår i historien om Sankt Georg og Dragen. Derudover er der et eventyr med, som man kan bruge og læse højt af. Dukkerne lægger så op til, at man genskaber historien med dukkerne, så børnene på den måde kan arbejde med at konsolidere en historie og deres egen viden. Der er også en bog heri, den her, omkring hvordan at man kan bruge fortælling og højtlæsning mere generelt. Den henvender sig til tosprogede børn, men kan også sagtens bruges i specialundervisning. Dukkerne kunne godt få en ekstra omgang nu her, synes jeg, hvor iPads er blevet en stor del af undervisningen hos mange. Det betyder, at man meget nemt kunne optage den film eller den lille historie, som man arbejdede med, og måske redigere den sammen afhængig af elevernes evner. Til det kunne man bruge iMovie, man kunne også bruge det gratis program Splice, S-P-L-I-C-E, og lave en lille film ud af det. Det virker i hvert fald meget motiverende, og jeg vil sige, at så snart man er ude og bruge ting, som at man skal lave en film ud af det, så vil det faktisk kunne bruges også op på mellemtrinnet. Der er lidt ekstra materiale med i, hvis man har brug for at træne lidt ord i form af vendespil, men jeg synes, at det er dukkerne og figurerne, der især er det sjove.